kører den her. Ja, vi er så havnet her på TEK på Frederiksberg, og vi er i gang med hovedforløb 1. Og vi skal så prøve at lige at tjekke den her stand igennem og lige forklare, hvad der kan. Det her er som udgangspunkt en installation til vores drømmehus. Og vi kan her demonstrere nogle ting, som det vil blive bygget på selve huset. Når vi sådan en tavle at gøre, så vil vi starte med at pille frontpladen af, som er her. Og hvis man ser den i gang, så kan man se, at der er opmærkning på tavlen, som passer ind på, hvad de forskellige grupper er til. Nu har vi pillet den af, for vi skal faktisk lige verificere den og sikre os, at vi kan starte den, uden at det går i stykker. Det første, vi gør, uden strøm, vi arbejder uden spænding lige nu, det er at rykke ledningerne, fordi de skal sidde ordentligt fast. Den her ledning her er en sløjfeledning af 6 kvadrat, og det er sådan, at den er blå, så den forbeholdt kun til 0, og ikke bruges til andet end 0. Herover der har vi faseledningerne, og vi ser, at de er sat ordentligt i. De falder ud. Ifølge nye forskrifter, så skal vi altså montere 2 ACD-anlæg. Det ene er her, som bliver brugt til det meste, og den her er en kombi-kontakt, kombi-anlæg, og der er også indbygget ACD, den bruges kun til vores dataudstyr, som er herovre. Vi har nu set, at det ser fornuftigt ud. Det er en tracientbeskyttelse, som fjerner uhensigtsmæssigt korte og høje strømstyrker fra lynnedslag og sager, stød. Det virker sådan, at tracienten bliver fjernet af denne her ind til basen, og går den i stykker, så skal man skifte den ud, så vil den markere, at den har været brugt på bruges en gang. Men i stedet for at skifte helt blokken, så kan man skifte de 2 yderste moduler. Det næste vi skal gøre, det er selvfølgelig at prøve at se, om vi kan få lidt strøm på, og så kan vi prøve at isolationsteste den, og så kan vi se, om ACD'erne slår ud. Så vi sætter strøm på. Så er der strøm på. Det første vi lige gør, men hurtigt kan se, om der også er strøm hen til anlægget, det er at koble ACD'en op, og så trykke på testknappen. Nu er der strøm på, så nu skal vi lige vide, hvad vi gør. Det er sådan, at vores ACD her, den slår ud ved en fejlstrøm på mere end 30 millisekunder. Millivolt. Ja, millivolt på 3 millisekunder. Og det gør den der også. Testknappen her, den er også aktiveret. Så der er liv i det. Så kan man måle den ohmske modstand mellem 0 og jord, og den må ifølge Ohms lov, der må maks være 50 volt imellem 0 og jord. Og hvis man regner lidt på det, så finder man ud af, at den ohmske modstand maks må være 1,67 kilo. Vi har målt den her, den er 36 ohm, så vores anlæg er i orden. Herover der har vi lavet lidt almindelig husinstallation. Hvis vi sætter strøm på det, sådan der, nu har vi sat strøm på det meste af det, så kan vi se, at vores trapperelæ, det går i tænd, det går i hvile efter et kort øjeblik, når det er kørt. Herover der har vi et kiprelæ, og vi kan se, at den tænder en lampe, og den slukker det igen. Vi har her korrespondancebrydning, jeg vil ikke gå tættere ind på det, fordi det har vi haft på grundforløb. Lidt mere interessant er det herover. Her har vi simuleret et falsk eller kunstigt nulpunkt i en stjernekobling. Det vil sige, at vi har forbundet en fase til hver af lamperne, en 1, en 2, en 3, og forbundet 0 internt på dem. Når man så tænder for den, sådan der, så vil man kunne se, at det lyser lige kraftigt, og det gør de, fordi at de her pærer her er lige store, det vil sige, at de bruger lige meget effekt. Hvis du slukker for den ene af dem, så skulle de 2 andre jo sidde i serie, og derfor lyse en lille smule svagere, og det kan vi se, at de gør de også. Grunden til, at vi har lavet den lille ting her, er jo at sikre os, at vi får nullen frem til alle forbrugspunkter, så der i vores anlæg på huset ikke er et falsk nulpunkt, der kan drille, sådan så vi har forkerte spændinger ud til vores forbrug. Herover bliver det lidt mere spændende. Der har vi faktisk vores motorstyring. Det er sådan, at vi har
2 motorer, vi skal lege med. En med stjerne trekant start, og en, vi har valgt 2-hastighedsmotor, en Dalander type, hvor der er adskilte viklinger. Grunden til, at vi vælger en stjerne trekant start, er, at fællesregulativet siger, at der må ikke være startstrøm på en motor, må ikke være mere end 60 ampere. Hvis man ser vores portfolio, så kan vi se, hvad specifikt den her motor bruger, og jeg har regnet mig frem til, at den startstrøm er 13 ampere, men da det kan nedsættes via 1/3, så fordi den starter med at køre i stjerne, så er det faktisk kun 7,44 ampere, den starter med. Herover, for at styre alt det her, så har vi en helt tavle til det. Kort fortalt, så er der en sikkerhedstransformer herover, for savnen bliver forsynet med 400 volt, L1, L2 og L3, og disse L1 og L2 er koblet på den primære side, og på den sekundære side kommer den ud med 230 volt. Det er også sådan, at vi fortrinsvis har valgt at lægge styrestrømmen herover i højre side, og effektstrømmen i venstre side. Det er rent kosmetisk og praktisk hensyn. Skal noget laves om, så skal man ikke hive alle ledningerne ud, så skal man kun hive den ene type ledning ud. De vandrette kanaler, som ligger her, de er selvfølgelig blandet, det er jo klart. Heroppe er vores sikkerhedskreds. Det er sådan, at nu kan man se, at strømmen har været afbrudt, så den lyser, at den skal resettes. Så det ikke starter igen, selvom strømmen har været afbrudt. Så går der ikke noget, der går i gang, uden at man er helt klar over, at man er ude at trykke på reset. Hvis man yderligere er i en situation, hvor man trykker på nødstop, så vil den her lampe lyse og vise, at nødstop er aktiv, og man kan ikke reset noget som helst. Vi trækker nødstoppet ud, og nødstop aktiv lampen slukker. Sådan. Og reset lampen lyser stadig. Nu kan vi reset. Nu viser den, at anlægget er klar til brug. Heroppe kan man se, at kontakter Q3 og Q4 er trukket, så hovedstrømmen løber igennem disse to og sikrer os, at er der en af dem, der går galt, så virker anlægget ikke. Det vil sige, at begge kontakter skal virke. Der må ikke være nogen af dem, der var svejst fast, så kan den ikke starte. Nu er anlægget klar. Vi vil nu starte den her motor, som er en stjerne trekant motor. Den starter i stjerne, og så kører den over i et trekant bagefter. Det gør den. Den starter i cirka mellem 3 og 5 sekunder med at køre herover. Og så vil den have et lille break på 75 millisekunder, og så vil den komme herover og køre videre her. Det er fordi, så mener man, at når man har først fået motoren i gang, så bruger den ikke så meget strøm for lige at hoppe over på den kraftige effekt. Ulempen ved det er flere. For det første, så er det en noget forældet teknologi. Man bruger i dag en softstarter, som kører på en effektrampe op. For det andet, så er det sådan, at den her næsten helst skal være belastningsfri, da den starter op. Og ja, det er jo så ikke lige sikkert, den er det, men den kan jo godt starte det op, den skal bruge, hvis man forestiller sig svinghjul. Svinghjul er først sat i gang, jamen så er det kun den sidste effekt, den lige skal bruge for at trække det tunge, når den kommer over i trækantkoblingen. Jeg skulle starte den. Vi har lavet her en reversering på den, så den kan køre begge veje. Reverseringen, det sker herovre i Q5 og Q6, som sender en polariseret effektstrøm over i Q9, hvor der sidder et termorelæ under, og så vælger den først Q7, som kortslutter den anden klemrække, som man kan se i vores portfolio, og tilsætter hovedstrømmen her. Og når den er skiftet, så går den over til Q8, så slukker den der og tænder den der, så bliver der tilsat parvis fase på begge sider af motorens klemrække. Vi prøver at starte den i højre. Vi kan se, at den går over i stjernestart, og motoren kører rundt, den kører også højere om, og der skifter den over i trekant. Hvis vi så stopper den igen, vi kan se, at der er gensidig spærring på, så jeg kan ikke nu bare trykke højre knappen ind. Det sker der ikke rigtig noget ved. Er den først aktiveret, så skal den nu stoppes først, før den kan løbe den anden vej. Her ser vi løber den anden vej med den, vi løber nu venstre. Sådan, den starter stadigvæk i stjernekobling i 3-5 sekunder, og så hopper den over i trekantkoblingen. Og der bliver en til at stoppe og trykke igen. Stopper på stopknappen. Den anden motor, vi har valgt, det kaldes direkte start, men den er dog med 2 hastigheder. Det er en Dalandervikling, hvor der er midterudtalte viklinger. Der findes 2 typer af Dalander, der man kalder den for momentkobling, det er den vi har,
og så kaldes den for ventilationskobling. Momentkobling, der er den næsten lige stærk, uanset om den kører lav eller høj hastighed. Det er den, fordi den starter med at være koblet i en trekant. Med midterpunkterne, så kan man samle dem og kortslutte dem, så bliver det til 2 gange stjerner. Så løber den med det halve polpar, det vil sige, at det var dobbelt så hurtigt. Den her har altid forholdet i hastighed 1-2. Til forskel fra motorer med adskilte viklinger, så er den her fast bestemt. Og det er den, fordi den kobler på polparten. Vi har i vores portfolio, kan man læse data om det og beregningerne på den. Hvor meget den slipprocent er, og hvor meget den optagende effekt er, og hvor meget strøm den bruger. Men vi starter den alligevel. Der er en betænkning ved, jeg starter den. Vi har tænkt på, at det er lidt risikabelt, at den kan gå fra høj hastighed direkte til lav hastighed, fordi der opstår en vis bremseeffekt, en vridning inde i motoren. De tiltænkes at indbygge et forsinkelsesrelæ på 15 sekunder, så den overlever farten af, inden den sætter lav hastighed på igen. Så jeg vil ikke gøre det her, men jeg vil demonstrere, at den godt kan køre i både høj og lav. Så jeg starter med at sætte den i lav hastighed. Da den der motoren er koblet, så den altid løber højere. Den kan ikke reversere. Den er tiltænkt med ventilationsanlæg, så det er ikke nødvendigt. Det bliver den ved med, indtil jeg skifter hastighed på den. Nu lyser den Dalanter lav hastighed. Jeg kan starte den herovre i høj hastighed ved at trykke her. Så løber den høj hastighed. Den løber cirka, som jeg kan læse på pladen, og man også kan læse i vores portfolio, så løber den cirka 700 omdrejninger i høj hastighed og 370 omdrejninger i lav hastighed. Og vi kan stoppe den igen. Sådan. Herover er der til sidst termofejl mellemlamper, fordi vi har selvfølgelig termorelæer på alle vores motorer. Det er sådan, i den der stjerne trekant, vi har lavet her, der er det beregnet ud fra en trekants start, eller trekants drift, fordi at motoren halvdelen af strømmen løber udenom om termorelæet over i Q8. Det kan man også se på vores bilag. Så derfor så skal man huske, at den skal indstilles til den optagende effekt, den afgivende effekt, delt med kvadrat på 3. Herover er direkte aflæsning. Der kan man læse på motoren, hvordan de her to skal stilles i termorelæet. Den sidste kontakter hernede, det er for at hjælpe Dalanter-motoren. Den er koblet sådan, at hvis man kun tilsætter strøm på de 3 af kontakterne på klembrættet hernede, så løber den lav hastighed, og hvis man så kortslutter de 3 andre, så løber den i høj hastighed. Og det er det, som den her kontakter hernede laver. Den samarbejder sammen med de 2 her, den kører sammen med den her, som er høj hastighed, og så den der, som kortslutter. Så har vi også tilsat lidt alarmudstyr på. Det vil jeg ikke komme så frygtelig meget nærmere ind på, andet end der er nogle specifikke regler for, hvordan vi skal hænge ledningen op. Det er et balanceret alarmnet, så der er indbygget nogle kontrolmodstande i anlægget, der gør, at hvis man klipper ledningen, kan man mærke forskel på, om det er sabotage, eller om det er rent faktisk en alarm, der går. Jeg vil ikke komme nærmere ind på den, for der findes adskillige typer af alarmanlæg. Så det er nytteløst at gå ind lige præcis på den her, det giver ingen mening. Men den er her, og vi har monteret den. Det skal lige bemærkes, at vores installation er en testinstallation, fordi dens forsyning skal være en installationskabel, eller det skal i hvert fald være med en afbryder, der skal nøgle til. Du må ikke umiddelbart kunne tage stikket ud af den, eller slukke for den. Det er sådan lidt specifikt, der er ved den. Herover kan vi nu se, at vores trapperelæ, det starter altid med at være tændt, når vi tilsætter strøm. Så går der et lille stykke tid, så slukker det, og der er ledelys på. Vi har vist, som vi demonstrerer det her. Når jeg tænder for knappen, så tænder lampen, og ledelyset slukker. Så tror jeg, at vi har været det meste igennem på vores stand. Vi har gennemgået tavlen. Jeg vil lige sige, at hvis vi snakker lidt IK-min og IK-max, så kan man jo regne sig frem, ifølge vores portfolio, hvad IK-min og IK-max er. Og der er faktisk også angivet på de her komponenter her, hvad de kan tåle af IK-max. Og jeg mener, at den der, står godt nok meget småt. Det står hernede, og jeg tror, det er 5.000 ampere, den her kan tåle. Inden at kontaktfladerne tilsætter mere end 5.000 volt,
så vil kontaktfladerne begynde at smelte i den. Det er sådan set det, der er tricket, at den kan afbryde, at den ikke skaber en disforbindelse. Det samme kan man læse på samtlige komponenter, der skal være opført, eller også kan man læse det ifølge fabrikantens forskrifter, hvad vores udstrøm må være. Det var 15 minutter med vores gennemgang af vores portfolio. Jeg håber, at man har fået noget ud af det, og jeg håber, at I også at kunne bestå på det. Tak for denne gang.